Hvor mange har fået noget ud af den her sommercamp så langt? Ja? Hvor mange kunne tage hjem nu og så sige, wow, det var det. Jeg har fået alt, hvad jeg kom for. Ej, det var ikke det, du skulle tage hånden om. Vi har faktisk gemt det bedste til sidst. Tak for begejstring. Der taler jeg ikke om mig selv, men vi har 2 fyre, som kommer på efter mig, Dan og Michael. Og selvom de har rundet de 40, så er de fede på den fede måde. 40 fede, friske og frejdige. Fedt. Hvis nogen har set hende, der sælger bøgerne, så er det min kone. Hvor mange ved, Gud har velsignet mig? Hun ældes som god vin, jeg ældes som mælk. Vi var på bryllupsrejse for 19 år siden, og jeg tog på bryllupsrejse med min hustru. Jeg tænkte, det var en god idé. Hvis jeg havde taget en anden med, så havde det ikke været så godt. Men vi var på bryllupsrejse, og jeg tænkte, jamen, det bryllupsrejsen var til, det foregik sådan sidst på dagen. Jeg spillede sport hver dag, og var sammen med sådan en fyr fra Norge, der lignede Tom Cruise. Og vi spillede beachvolley, og sådan i slutningen af ugen, så kommer Christina over til mig, og så siger hun, skal du dyrke sport hver dag resten af vores ægteskab? Og jeg tænkte, wow, det havde jeg slet ikke overvejet, det var en mulighed. Det tænker jeg da, sikke en hustru, jeg har fået mig. Fantastisk. Min hustru havde nogle gode planer for vores bryllupsrejser, for vores ægteskab. Og jeg var der for at have det sjovt, og for at hygge mig og lave en masse andre ting. Og når vi kommer ind og taler omkring Guds planer for huset, så har Gud også nogle planer for sin kirke. Han har planer for dig. Lige nu har jeg sammenlignet min hustru med Gud. Jeg sætter bare point på tavlen. Nu står det på kinesisk. Gud, han har en plan for huset. Hans plan for huset er det, vi skal kigge på i dag. Da Gud han så på verden, og det hele det faldt sammen, så havde han stadigvæk en plan. Han havde stadigvæk en plan for sin kirke, for håbets hus, for at vi måtte gøre en forskel i den verden, som han elskede så meget. Og selvom jeg havde planer om at bare have det sjovt på vores bryllupsrejse, så havde min hustru nogle gode planer. Og på samme måde er det med kirken også, at mange hygger sig og har det sjovt i kirken. Men Gud han har faktisk nogle planer for sin kirke, for håbets hus. Jeg havde bare planer om at dyrke sport resten af mit liv hver dag. Og have det godt og sjovt. Som I kan se på mig, så har jeg ikke helt levet op til det. Hvis jeg bare havde gjort det en gang om ugen måske, så havde det set lidt bedre ud. Men Gud han har en plan for sit hus. Og nu er det cirka et halvt år siden, jeg fik at vide, at jeg skulle tale til den her konference. Så jeg har brugt min tid som præst, det vi gør, til at lære skriftsteder udenad. Og jeg læste et skriftsted, som jeg har forsøgt at lære udenad til i dag. Om Guds plan for huset. Og du er lige mit vidne på, at jeg lukker øjnene, og jeg kigger på skærmen. Guds plan for huset findes i det her vers, som ikke er blevet prædiket over særligt tit. For således elskede Gud mig. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden kunne frelses ved ham. Det var Guds plan. Det var Guds håb for verden. Det var, at han sendte Jesus til den her jord. Jesus han sagde, da han kom ind i templet, efter han var sendt til jorden, så begyndte han at fortælle om det formål, som Gud havde sendt ham til jorden for at udleve. Og han siger i Lukas evangeliet kapitel 4, vers 18, han, altså Gud, har sendt mig for at bringe godt budskab til de fattige, for at udråbe frigivelse for fanger og syn for blinde, for at sætte undertrykte i frihed, for at udråbe et nådeår for Herren.
Jesus, han gjorde det klart igen og igen og igen. Han var der for at opsøge og frelse det, som var fortabt. Han var der for dem, som havde det svært. Han blev sendt med et formål. Gud havde en plan med at sende Jesus. Hvad var så Jesu plan for Håbets Hus? Hvad var Jesu plan for kirken? Hvad var Jesu plan for dig og for mig? Jesu plan læser vi om i Johannes evangeliet kapitel 17, vers 16-18. Og der siger Jesus, jeg beder ikke om. Der er noget, han beder, som han beder ikke om. Der er noget, som han siger, det her, det skal helst ikke ske. Jeg beder ikke om at tage dem ud af verden, men at bevare dem fra den onde. Ligesom jeg hørte ikke til i verden. Og så i vers 18 står der, som du sendte mig til verden, sender jeg nu dem til verden. Jesu plan for kirken, det var ikke, at vi skulle lukke os inde omkring os selv. Men det var, at han ønskede at sende os ud til verden, for at der var en formål, der var en plan, da Jesus kom til jorden, for at hjælpe mennesker, for at gøre en forskel i verden. Og som Jesus gjorde det, så forventer han faktisk, at vi som kirke gør det samme. Gå ud i al verden. Gå ud. 2/3 af Gud. Han tænkte, at vi skulle gå ud. Han sendte os ud i verden. Ikke at vi skulle holde os inden for kirkens 4 vægge. Da Glenn han havde den her prædiken i går, Herre send mig, jeg tænkte bare, Gud, det er som om, at du har en rød tråd igennem den her konference. Hvor mange har været velsignet af den her røde tråd, som har været igennem alle talerne? Jeg synes, det har været fantastisk at se, hvordan Gud han har bevæget. Det er næsten som om, at vi er en bevægelse, der tror på Helligåndens ledelse. Jesus han sagde, I er i verden, men ikke af verden. Og det var ikke en eller anden hokus pokus udtalelse. Du er i det her rum, men du er ikke af dette rum. Du sidder på den stol, men du sidder der ikke alligevel. Det var ikke sådan som i Star Wars med en eller anden Jedi, som kommer med en eller anden udtalelse. Det som Jesus han snakkede om, det var, at selvom du er borger i en nation, så er det faktisk ikke der, du har dit borgerskab, dit statsborgerskab. Selvom du er dansker, selvom du er tysker eller svensker, eller hvor du kommer fra, hvis du er kristen, så er dit borgerskab i himlen. Og det er det vil sige ikke at være af verden. Vi er i verden, men vi er ikke af verden. Hvis du dansker og tager til Norge, så selvom de siger, at det er skønt at være dansk i Norge, så bliver du heldigvis ikke nordmand af at være i Norge. Den var ikke gået derhjemme med min lead pastor. Det er godt, han er på orlov. Jesus han bad for verden. Han bad om, at vi ikke måtte være af verden. Jesus han sendte sin kirke til verden for at være håbets forandringsagent. Han bad om, at vi måtte være i verden, men ikke af verden. Så kirken den blev placeret i verden. Og det var lige der, hvor Jesus havde tænkt, at det ville være allerbedst, og hvor vi ville gøre allerstørst forskel, og hvor vi ville give det største input til den jord, som han kaldte os til. Men der skete noget for kirken igennem de sidste 2000 år, fordi vi begyndte at snakke omkring det her, når han siger, at vi skal være i verden, men ikke af verden. Hvad betyder det? Og kirken begyndte at trække sig tilbage, fordi Galaterbrevet kapitel 5 fortæller om den her faldende natur, fortæller omkring ting som selviskhed, hissighed, splid, vrede, sladder, misundelse, griskhed, klikedannelse, andre ting, som var verdslige. Og Jesus sagde, det må I ikke være. I skal være i verden, men ikke af verden. Men vi begyndte at sætte et lighedstegn mellem det, som var verdsligt og verden. Så det der skete, det var, at kirken isolerede sig selv væk fra verden. Og begyndte at tænke, Jesus, vi må overleve. Vi må isolere os fra den store, stygge verden. Jesus, kom snart her. Vi venter på, at du kommer. Og kirken blev fjernet fra verden. Den store, stygge verden. Og så nogle gange, så havde vi det endda så godt, at vi tog på sommercamp. Vi tog ud på den øde ø. Langt væk fra den slemme verden. Og det er jo fantastisk at være på ferie på øen.
og være væk fra alt det, som er skidt og alt det, som er dårligt. Og kirken isolerede sig mere og mere omkring sig selv. Det billede, som jeg fik også til at illustrere det her, det var et billede af ørneunger, som sidder højt oppe på en klippe. De sidder langt ude på øen, væk fra alt andet. Sidder der, isoleret, væk fra det hele, bliver siddende i deres lille rede. Og her sidder de godt og gemmer sig. Og siger til deres mor, jeg skal have noget mere føde. Giv mig lidt mere kød. Jeg skal have... Fortæl lidt om åbenbaringsbogen, præst, så jeg ikke skal gøre noget ved min dagligdag. Giv mig lidt fra det gamle testamente. Og ørneungerne sidder der, giv mig mere mad. Og blev mere og mere åndeligt overvægtige. Og blev bare siddende i reden. Men i dag kom ørnemor og løftede dem ud af reden, lagde dem op på sin ryg, fløj højt op i luften. Og da ørnemor var helt højt op i luften, så lavede hun den her. Og så fløj den lille, åndeligt overvægtige ørneunge ned mod jorden. Og lige en ørneunge rammer jorden, så kommer moren, griber, flyver op igen. Og så når hun kom højt nok op, så lavede hun den samme igen. Og ørneungen faldt til jorden igen. Og pludselig, så strækker ørneungen vingerne ud. Og finder ud af, jeg kan flyve. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Jeg troede, de her vinger var til at slå mine brødre og søstre med. Over i reden, der var det eneste, jeg kunne bruge dem til. Det var lige at baske dem, når jeg var lidt utilfreds med dem. Når de stjal lidt for meget af min mad. Og vi har fået den her ørneunge mentalitet i kirken, hvor det handler om mig og mine behov. Og når vi isolerer os i reden, så det der sker, det er alt det værtslige, som Jesus sagde, vi skulle adskille os fra, som vi skulle væk fra. Alt det, som hører verden til. Lige så snart vi isolerede os i reden, så blev alt det, som Jesus sagde, det må I ikke være en del af. Det flyttede med ind i reden, fordi det handlede om mig og mine behov. Og lige pludselig, så er kirken ikke til at finde i verden. Og hvad var det, Jesus sagde? Jeg beder ikke om, at du tager dem ud af verden. Men ligesom du sendte mig til verden, så sender jeg nu dem til verden. Men pludselig... Tak, mor. Men pludselig, så var det værtslige, det var at finde i kirken. Og kirken, Guds forandringsagent, håbets hus, Guds plan for verdens frelse, var ikke til at finde i verden længere. Og vi som kristne har tendens til, også efter et budskab, som i går aftes, som var fantastisk, hvor de fleste af os stiller os frem og siger, Herre, brug mig, send mig, jeg vil bruges af dig. Men faren den er, når du tager hjem herfra, at du kommer tilbage til din by, til din kirke, og du begynder at trække dig lidt tilbage og sige, wow, hvor var det en dejlig oplevelse med Guds nærvær, og jeg blev fyldt med Helligånden. Det var da dejligt. Og jeg havde et dejligt møde med Gud, og lige pludselig, så isolerer du dig ind i grotten, og før du ser dig omkring, så er du blevet forvandlet til Gollum. Og så gemmer du dig inde i grotten, jeg fik den her frelse. Min dyrebare, my precious. It came to me. Hvad skal vi gøre med de andre? Vi spiser dem. De nye kristne, ud med dem. Vi skal ikke bruge dem til noget. Pludselig, så er vi blevet forvandlet til Gollum. Og gemmer os og isolerer os langt væk fra det, som Jesus, han sender os til. Men Gud har ikke kaldet dig til at være Gollum og gemme dig i en grotte. Han har ikke kaldet dig til at være en lille åndelig overvægtig ørneunge, som sidder i reden og bare siger, giv mig lidt mere dyb undervisning, præst. Noget, som jeg ikke behøver at gøre noget ved. Men Gud, han har kaldet dig til at være en håbets forandringsagent i den verden, som Jesus kom, døde for. Og Jesu bøn var nu, at du ville forblive i den verden og være håbets forandringsagent. Håbets hus er kun håbets hus, hvis vi er håbets folk. Hvis vi tager det, som Gud han giver os, og bringer ud til de mennesker, som er omkring os, på vores arbejdsplads, på vores studier, der hvor Gud han har placeret dig.
Der er en beretning fra Gamle Testamente, hvor Moses han bliver kaldet, 2. Mosebog kapitel 3, hvor den her brændende busk, den er der. Egentlig er der ikke noget usædvanligt ved en busk, der brænder ude i ørkenen. Det, der var lidt usædvanligt dog, det var, at busken begyndte at snakke. Moses. Og Moses kiggede lidt rundt. Det er dig, jeg snakker til. Der er ikke nogen andre her. Moses han kiggede lidt rundt. Og stemmen begyndte at snakke til ham. Jeg har set mit folks lidelser i Egypten. Jeg har hørt deres klageråb over slavefoderne. Nu har jeg lagt mig deres lidelse på sinde. Derfor er jeg kommet ned. Og du kan forestille dig Moses stå og danse og sige, yes, hvor er det godt, Gud. Sådan. Det var faktisk det, jeg havde et håb om, dengang jeg var helt ung, hvor jeg forsøgte at gøre det i egen kraft. Hvor det dejligt at høre, Gud, at du gør noget ved det. Fantastisk, Gud. Go, Gud, go, Gud, go, Gud. Og Moses lavede et lille hæppehold og begyndte at lave nogle dans og sådan noget. Giv mig et H. Giv mig et Å. Giv mig et B. Go. Hvad siger det? Håb. Kom så, Gud, du kan gøre det. Men næste sætning er meget interessant. Fordi at Gud skulle gå ud, det betød, at der kom en udfordring til Moses. Og hvad var det? Gå nu, jeg sender dig. Jesus sagde, gå ud. Moses fik at vide af Gud, gå nu, jeg sender dig. Der er en rød tråd i hele Bibelen, at Guds hjerte er til den verden, som han sendte sin søn til at dø for, til at frelse. De raske har ikke brug for nogen læge, sagde Jesus. Vi som kirke er kaldet til at være forandringsagenter i den verden, som Jesus han sender os til. Men Moses havde alle de gode undskyldninger i bogen. Jeg kan ikke tale, jeg er for tyk, jeg er for tynd, jeg er for høj, jeg er for lav, jeg er ikke intelligent nok, jeg er ikke smart nok, jeg går ikke i det rigtige tøj, jeg er ikke fra den rigtige familie. Moses havde alle undskyldningerne i bogen. Og Gud blev vred på Moses og sagde, Moses, jeg sender dig til verden. Jeg ønsker at bruge dig som forandringsagent i den verden. Og det værste af det hele, det var Moses. Det var jo hans hjerte. Det var at gøre noget for det folk, som han elskede. Han havde forsøgt i egen kraft at gøre det, og havde fejlet noget som miserabel. 40 år senere, hvor Gud han kommer og siger, okay, nu er det nu, vi gør det. Der er han blevet så træt, og så, som der blev prædiket om i går, han havde målt sig selv og fandt ud af, hey, jeg duer ikke til noget. Men dit nulpunkt, det er Guds startpunkt. Der hvor du kommer til kort, der vil du opleve, at Gud, han bliver stærk. Gud, han venter til du kommer til det punkt, hvor du siger, okay Gud, jeg giver mit liv til dig. Som vi gjorde i går aftes. Men Gud ønsker ikke, at det skal stoppe der. Han ønsker ikke kun din proklamation. Men han ønsker faktisk, at når du kommer hjem fra den her sommercamp, at du ikke bare tænker tilbage på øen og siger, wow, hvor var det dejligt, skønt at have lidt ferie og bare være sammen med de kristne. Han ønsker ikke, at du skal sidde over i reden og bare hygge dig og have det sjovt og baske lidt til dine brødre og søstre. Han ønsker, at du skal sprede dine vinger og flyve ud i den verden, som han sender dig til. Fordi det, der sker, hvis vi ikke gør det, det er, at vi bliver som Gollum, og vi gemmer os inde i grotten, og vi bare beskytter det, som vi har fået. De åndelige gaver, som jeg har fået, det er jo til at opbygge mig selv. Og ja, tungetalen er givet til at opbygge dig selv, men der er så meget mere end det. Det er kun startpunktet. Tungetalen er aktivatoren for alle de andre nådegaver, som alle sammen er til for menighedens opbyggelse, til fælles gavn. Guds ord til os på den her sommercamp i afslutningen, det er, at han ønsker at sende dig ud på din arbejdsplads, ud på dit studie, ud der, hvor du har din dagligdag. Jeg var ude for 3 uger siden og var til en fest. Min kone og jeg var de eneste kristne til den fest. Og vi sidder og snakker, og i bilen på vej derhen, og var egentlig lidt trætte og snakkede om, hey, lad os køre tilbage og sove. Vi har også flere gudstjenester i morgen, og det bliver så sent, og det er langt fra København. Så vi var lige ved at vende rundt og køre tilbage, men et eller andet fik os bare til at sige, vi skal til den fest. Vi oplevede faktisk at være sendt af Gud til den fest. Jeg bliver placeret ved siden af en kvinde, føler mig tilskyndet til at sige 2 sætninger til hende, hvorefter hun lukker hele sit liv op for mig.
Begynder at fortælle smertefulde ting. Og lige pludselig siger hun, jeg kender dig jo slet ikke. Hvis det her det kom videre, så vil jeg blive smidt i fængslet. Og jeg sagde, jamen selvom jeg har fri, så kan jeg godt inkludere dig i min præstlige tavshedspligt. Bare for at berolige dig. Og hun sad og stillede spørgsmål efter spørgsmål. Og pludselig siger hun, siger du til mig, at du hører fra Gud? Så siger jeg, ja, hvorfor tror du, at jeg efter bare at sige 2 ting til dig, at du lukker hele dit liv op for mig og begynder at fortælle de dybeste ting i dit hjerte? Og hun var så interesseret. Hun var så åben for evangeliet. Og pludselig efter en time, 1,5 time, så siger hun så, undskyld, skal vi snakke om noget andet? Jeg ved det jo, det er dit arbejde, og det må da også være trættende for dig, at folk de hele tiden spørger dig om de her ting. Jeg siger bare, altså, lad os fortsætte med det her. Hvad skulle vi ellers snakke om? Et eller andet irrelevant som OB, eller AGF, eller FCK, eller andre fodboldhold. Andre jordiske ting. At snakke om evigheden. Der er sådan en sult i verden efter at høre fra Gud. 2 store muslimer kom ind i vores kirke. Efter en gudstjeneste, så kom de over til mig og sagde, kom her, præst, vi vil gerne snakke med dig. Der er et sted, hvor vi kan være alene. Og jeg tænkte bare, de slår mig ihjel. Hvis I ikke ved det, så ligger vores kirke lige midt i den største muslimske befolkningsgruppe i Danmark. Jeg tænkte, de kommer til at slå mig ihjel. De sagde, er der et sted, vi kan være alene? Jeg sagde, jeg tænkte helst ikke. Men jeg tænkte så, hvis vi går lige ned om hjørnet her, så kan vi sidde og lige snakke sammen. Så kan jeg stadigvæk råbe, så vagterne kan høre mig. De kan måske ikke nå at gøre noget, men de kan ringe til politiet. Vi kan gå rundt om hjørnet, og så siger de, sæt dig ned og siger, jeg gør hvad som helst, bare du ikke slår mig ihjel. Og så siger han så, vi vil gerne tage imod Jesus, vil du bede for os? Og stadigvæk der, så var jeg grebet lidt af frygt. Jeg tænkte, jeg gør hvad som helst, bare du ikke slår mig ihjel. Han siger, put din hånd på mit hoved. Jeg sagde, jeg gør hvad som helst, bare du ikke slår mig ihjel. Og så bad jeg med de her 2 muslimer til frelse. En anden muslim i min gruppe, han blev døbt her påskesøndag. Og han siger, Thomas, når du døber mig, så hedder jeg Josifu. Når du hiver mig op af vandet igen, så hedder jeg Josef. Og han var så stor, jeg gik ud en hånd. Han var faktisk så stor, at jeg troede, at han ville blive forfremmet til evigheden. Jeg kunne næsten ikke få ham op igen. Han fortæller 4 uger senere til vores mandegruppe. Op til dagen, hvor jeg blev døbt, der røg jeg hash hver dag. Jeg røg cigaretter hver dag. Efter jeg blev døbt, så har jeg ikke røget en eneste gang. Og jeg tænkte godt nok, når det er derfor, han var lidt sådan mærkelig til nogle af vores gruppesamlinger. En anden gut i vores gruppe, han siger til mig her ved sidste samling, vi havde inden sommerferien, siger han, det der møde, man kunne sgu mærke Guds nærvær. Og så sagde jeg, ja men altså, det var ligesom altså, den dag, hvor vi bad om, at Jesus måtte komme ind i mit hjerte. Og så siger han så, at jeg er sammen med hende her kvinden, og vi har godt nok fået et barn sammen, og kunne vi ikke bede Gud om, fordi jeg synes ligesom, det er tid til, at vi rykker videre, men jeg ved ikke, hvad Gud han har. Kunne vi ikke lige søge Gud om, hvad han synes om det? Og jeg kunne se, at jeg har nogle tidligere præster i min gruppe også. Jeg kunne se, at de var ved at få Bibelen frem. Så nu skal du høre, hvad Gud siger. Men så længe han er åben for Helligåndens vejledning, ikke? Folk i Danmark er så åbne efter evangeliet. Og Gud han siger, jeg sender dig. Lytter du til Gud? Lytter du efter hans vejledning? Er det en del af din dagligdag, som vi hørte i går? Tager du det med, når du går ud og handler? Jeg var på vej op til mine svigerforældre i Helsingør, og der havde været 3 gutter inde og besøge os om søndagen, som var sådan lukket inde et sted i Fredensborg, så de havde kun lov til at komme ud, når de havde bedt om lov et par dage forinden. Og de havde været til gudstjeneste og var blevet inviteret med i 4 forskellige mandegrupper. Og jeg tænkte, wow, det var en god søndag, de kom. Det var godt. Jeg tænkte, jeg må holde illusionen i live om, at vi er virkelig varme og inkluderende. Så jeg tænkte, jeg kører lige ind og besøger dem på vej op til Helsingør. Det er alligevel kun en 2 minutters sådan afstikker.
Og vi havde aftalt 3:00. Så jeg holder der, og 3:00 går ind, og så får jeg at vide, at programmet er blevet lidt forlænget i dag. Og det er ikke, fordi de har nogen valgmuligheder i forhold til de programmer, som de følger på det sted der, hvor de er lukket inde. Så de sagde, de kommer først om 45 minutter. De havde ikke dit telefonnummer, de ville meget gerne have ringet til dig. Og jeg tænkte, jamen her er mit telefonnummer, og så tænkte jeg 45 minutter, jeg kører videre. På vej ud af Fredensborg sidder jeg i mit bil, og så hører jeg den her stemme. Thomas, er det i orden, at jeg forstyrrer din kalender? Og jeg tænkte, ja, altså, hvor lang tid snakker vi om? 1 minut, 2 minutter, 5, 10 minutter, kvarter. Og jeg fortsætter med at køre et øjeblik, og så ved jeg godt, okay, uanset hvordan den her diskussion den ender, så vender jeg alligevel om at køre tilbage. Jo. Så jeg holdt ind til siden og fortsatte alligevel at tænke, jamen jeg har jo planer, Gud. Jeg har jo nogle ting i mit program, som jeg skal have lavet. Nogle meget vigtige ting. Er det i orden, jeg forstyrrer din kalender? Er det i orden, at du faktisk gør det, som du sagde, da du tog imod mig? At du vil følge mig? At du kan faktisk ikke sige nej, herre. Er du klar over det? Det er jo en selvmodsigelse. Hvis han er din herre, så kan du ikke sige nej til ham. Jesus ønsker ikke kun at være din frelser, han ønsker at være din herre, han ønsker at lede dig i din hverdag. Jeg vendte rundt og kørte tilbage og tænkte, jamen jeg har min smartphone og kan sidde og lave nogle e-mails, ringe til folk og lige følge nogle to-dos til dørs. Og tænker, jamen så er det jo bare det, jeg gør. Så jeg sætter mig ind i sofaen, det første der sker, det er, så går telefonen død for strøm. Så jeg sidder i den her sofa og kigger ud i luften i 45 minutter. Og så begynder Helligånden at tale til mig. Siger, Thomas, de her gutter, de har skuffet folk hele deres liv. Men det er fordi, de selv er blevet skuffet igen og igen. Der er ikke nogen, som har udvist, at de vil bruge 45 minutter på at vente på dem. Er det i orden, at du bruger 45 minutter på mine vegne til at fortælle de her gutter, at jeg elsker dem? Kunne du lige overkomme det, min ven? Og jeg fik det faktisk en smule dårligt over min egen hårdhjertethed og sagde, Gud, tak, at du vil bruge mig igen. Og faktisk så tænker jeg, nu skal jeg rigtig opmuntre de her gutter, når de kommer, så skal jeg rigtig være en opmuntring for dem og fortælle dem, du ved, hvor stor Gud er, og dele skriften med dem og sådan noget. Jeg fik ikke et ord indført. Den ene af dem begyndte at fortælle mig, jeg blev kasseret for militæret, fordi jeg havde en hjertefejl. Jeg bad for mig selv, og Guds kraft kom ind i min brystkasse. Jeg blev fyldt op med varme, kulde, så var jeg helbredt. Jeg tog til lægen, har papir på, nu er jeg blevet helbredt. Wow! Wow! Han sagde, jeg har levet på hovedbanen, 33 år gammel, 12 år har jeg levet på hovedbanen, spist skrald for skraldespanden. Jeg synes ikke, jeg vil stjæle for folk og sådan nogle ting, så derfor så har jeg levet et kummerligt liv. Sidste gang jeg tog en overdosis, så kommer jeg ud på toilettet. Jeg var faktisk død, og de havde bragt mig tilbage til livet. Jeg kommer ud på toilettet i hospitalsværelset, og på vej ud på toilettet, så ser jeg den her dæmonlignende ting hænge i loftet, hætteklædt sort, og jeg vidste bare, at mit liv er færdigt. Med mindre, at jeg går tilbage til det, som jeg oplevede for nogle år tilbage, hvor jeg var 6 måneder i en kirke, de bedste 6 måneder af mit liv. Derfor kom jeg i kirke i søndags. Er det i orden, jeg forstyrrer din kalender? Ja, Gud, forstyr min kalender, alt det, du vil. Jeg kørte væk fra det sted, så opmuntret, så begejstret over at tjene en Gud, som er så fantastisk stor, som elsker mennesker så meget. Og faktisk er det ikke svært, venner. Det er bare, at vi lytter til ham. Vi går ind og står på hovedet foran en colaautomat. At vi bare lytter til Gud og følger ham i vores hverdag. For således elskede Gud verden. For således elskede Gud din arbejdsplads. For således elskede Gud dit studie. Dit nabolag. At han sender dig. Han sender dig for at enhver, som finder tro på Jesus, ikke behøver at leve i håbløshed, med sygdom, i fortvivlelse, med depression. En kvinde kom til mig i søndags og sagde,
Du bad for mig for 13 måneder siden. De sidste 12 måneder har jeg været fuldtidsarbejde. Hun havde været langtidssygemeldt med depression. Så det kunne du da godt lige have sagt lidt tidligere. Det var da fantastisk. Gud ønsker at sætte mennesker i frihed. Men venner, et lille problem. Det er den måde, han ønsker at arbejde på. Det, som han sagde til Moses, det var, gå nu, jeg sender dig. At Gud, han kommer til jorden. At Gud, han har hørt lidelsen i Danmark. Mennesker, som råber ud til ham og siger, er der nogen Gud derude? Er du derude? At Gud kommer ned, sker kun, når du går ud. Og når du går ud, så vil du opleve, at Gud kommer ned og virker igennem dit liv. Og Gud ønsker, at vi skal være et folk, som vandrer i hans overnaturlige kraft, og ser de syge blive helbredt, de blinde se, forat. Udråbe et noget over for Herren, al gæld bliver afskrevet. Er der nogen, der kunne tænke sig det? Forat. Du er sendt for, at der er et formål, der er en plan med dit liv. Der er en plan med håbets hus, og håbets hus er kun håbets hus, hvis jeg er et håbets folk, som går der, hvor Jesus han siger, gå. Som lytter til ham og siger, det er i orden, du forstyrrer min kalender. Skal vi bede sammen? Himmelske Far, vi tilslutter os nu den bøn og den aften, som vi havde i går, hvor vi var et folk, som sagde, her er jeg, send mig. Vi ønsker ikke at være et folk, som siger som Moses, send en anden. Vi ønsker ikke at være et folk, som siger som Gideon, jeg er ikke god nok, brug nogle andre. Vi ønsker ikke at være et folk som Jonas, som bare stikker af fra det hele og siger, det er ikke mig. Vi ønsker at sige, send os. Så lige nu tilslutter jeg min bøn med den bøn, som vi bad i går aftes. Og Herre, jeg takker dig for, at vi ikke bliver et folk, som gemmer os ude på øen, eller inde i grotten, eller oppe i reden, men vi er et folk, som går der, hvor du sender os, at vi er lydhør over for dig. Helligånd, det er i orden, at du forstyrrer vores kalender. Det er i orden, at du taler til os i vores hverdag. Vi ønsker at blive brugt af dig. Tak, far, at vi ikke må isolere os og bare holde igen og skubbe den store stykke verden ud. Men tak, Herre, at du elskede verden så meget. Du elskede Danmark så meget. Du elskede hver eneste by, hver eneste indbygger i den her nation så meget, at du rejser et folk op i det her land, som går på dit ord, som lytter til, hvad din plan er for huset, som vil være et håbets folk. Tak, Jesus, at du ønsker at bruge os. Så vi siger igen i dag, Herre, send os. Vi vil blive brugt af dig. I Jesu navn. Amen. Amen.